Okay, velkommen tilbage, gutter på det. Mit navn er Funtuck, og i dag, der spiller vi endnu en gang Overwatch. Woohoo! Endelig spiller vi Overwatch. Det er godt nok lang tid siden, at vi har gjort det. I har spurgt efter det så meget, og jeg har savnet det her spil utrolig meget. Men nu, der spiller vi det, og der er kommet en ny opdatering. Der er kommet den her vinteropdatering, eller det hedder Winter Wonderland. Og det er sådan en juleopdatering, hvor at der faktisk også er kommet et nyt game mode, som jeg tror, at vi skal spille i dag. Men det jeg også lige kan se nu, det er simpelthen, at der er 7 nye legendary skins. Oh yeah! Så vi skal da lige gå ind og se, hvad for nogen der... Oh, what? Hvem er det? Nej, helt seriøst, hvem er det? Er det Lucio? Nej vel? Det giver jo ikke nogen... Hvem i alverden? Det er hans. Jeg ved, Hanzo har fået en nyt skin. Skal vi åbne lootboxen først, eller skal vi måske... Okay, vi åbner bare lootboxen. Jeg håber på, der er noget. Der var ikke noget. Godt dange. Okay, jo, der var en Genji med en kop kakao. Og så var der en voiceline til Senyata. Joy to the world. Joy to the world. Nice. Okay, skal vi ikke lige gå ind her hurtigt og se, om der er nogle spændende legendary skins. Så der er en til Anna. Hun er den her fugl her. Okay. Nice nok. Bastian har også en. Han ser... Det ved jeg nu ikke lige. Jeg kan godt lide den der lille fugl der. Den der eller ule. Den er så cute. Så har vi en her til Hanzo. Han har lidt hvidt skæg. Og så har han ellers noget varmt tøj på. Så har vi Junkrat. Nå, ja, det er jo fordi han kommer fra Australien, vel? Der er nok varmt om vinteren, så vil jeg tro, siden han har... Badedyr på og hele molevitten og solcreme. Ja tak. Ja tak. Den skal jeg have. 100%, mand. What? Roadhog ser eddermame sjov ud. Så har vi Soldier 76. Okay, han ligner en Jedi eller sådan noget. Nej! Nej, what, Sombra? Hun ligner bare en elf. Eller en smølf. Hun er i blå. What? Så hvis vi går ind i arkader, så har vi simpelthen den her Yeti Hunter, og det her game mode, det går simpelthen ud på, at du er 6 player i alt, 5 Maze og 1 Winston. Ja tak. Så skal vi vælge, hvad vi helst vil spille som, og jeg tænker, at vi spiller 2 spil. En af dem, hvor vi selvfølgelig er med, og en anden, hvor vi også prøver at være Yeti. Jeg tror, det er sværest at være Yeti, så måske vi skulle prøve det først. Men jeg kommer nok til at blive med alligevel, så vi kommer nok til at prøve med først. Nu får vi se. Wow, har de lavet et helt nyt map? Se, så vi blev med. Men nej, det var ikke et nyt map, det var bare et nyt billede. Hey, jeg vil gerne se den her. Jeg vil ikke skip. Stop, dreng. Lad være at skip. Oh nej. Okay, så jeg tror, det den siger, det går ud på, det er, at vi skal finde Winston. Nej, jeg er Winston! What? Okay, så jeg tror, det gælder om at finde de her stykker kød. Og de her stykker kød, det er simpelthen power-ups. Så problemet er bare, at de her maze må altså ikke finde mig. Fordi hvis de finder mig, så vender vi skuden, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke spillet det, jeg har bare hørt. Åh, nej. Så de mig? Jeg tror ikke, de har set mig. Jeg har kun hørt Jeff Kaplan. Godt dang it. Det var godt. Jeg kan se dem. De er over det hele, mand. Der var en af dem. Jeg tror, hun så mig. Åh, det er ikke godt. Okay. Jeg kan se... Åh, nej. Nej. Det er ikke godt, det der. Nej, stop. En død. Nej. Nej, det må I ikke. Okay. Vi har en af dem. Jeg vil gerne have noget flere... Noget mere kød. Så. Sådan der. Så vi lige kan få... Au. Sådan der. Fik vi den? Nej! Sådan der. Nu har vi den. Vi har dem. Eller ikke helt alligevel. Nej, det er ikke godt, det der. Nej. What? Det er svært. Okay, vi må lige op og væk herfra. Nej, nu faldt jeg næsten ned igen. Jeg har ikke så meget liv tilbage. Men alligevel så har jeg ret meget. Kom så. Sådan der. Super. Det er så svært det her, mand. Jeg ved ikke engang, hvad det går ud på. Kom nu op. Ja, vi skal have den der kød. Nej! Din kødbolle.
I skal op og have det der. Der, sådan der. Gimme. Ja, tak. Så mangler vi vist kun en. Åh, der må være. Sådan der. Kom nu. Nu skal vi bare lige have fat. Yes, sådan der. Nu dræber vi en. Vi dræber en. Ja, tak. Sådan skal det gøres. Jeg tror jeg næsten, jeg vinder. Jeg har bare ikke særlig meget liv tilbage. Sådan der. Upgrade. Så der rage. Nej, kom nu. Det var jo ikke særlig godt, det der. Sådan der. En død. Yes. To død. Og der. Kom så. Kom så. Åh nej, jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Kom nu. Så der kød. Og kom nu. Jeg mangler kun lidt. Jeg mangler kun lidt. Kom nu. Nej, nej, nej. Det er så tæt på, mand. Nej, nej. Jeg har dem næsten. Nej, nu får de mig. 100 p, de får mig. Det er ikke godt, det der. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. En død. Ja, hvad? Hvad skete der? Vandt jeg? Ja, tak. Sådan. Første gang som Yeti. Og de bliver ødelagt. Hold op, sikkert play of the game. Okay. Okay, fedt nok. Så hvis du får 5 af de her kødbøffer der. Jeg tror det var 5 i hvert fald. Så får du en upgrade. Og den her upgrade, så kommer du ind i Primal Rage. Okay, og for Mays skyld, eller for deres side, så gælder det bare om at dræbe stort set. Og jeg tror, de respawner hele tiden. Fordi de blev ikke mindre. Men okay, fedt nok. Nu der kan vi jo vel så prøve at spille som May, tænker jeg. Jeg ombestemmer mig, og så tager vi lige endnu en tur som Winston. For jeg føler lidt, at det er først nu, at jeg ved, hvad vi skal gøre. Så jeg tror lige, at vi også skal vinde den her. Det kunne også være lidt pinligt, hvis jeg ikke vandt. Der var en, der har set mig. Jeg løber væk. Okay, vi skal derover på den anden side. Kom nu, kom nu, kom nu. Ja, tak. Åh, nej. Det er ikke godt. Lad mig være. Nej. Sådan der. Nu skal jeg altså bare afsted og have de her stukker kød her. Nej, please. De er alt for hurtige. Sådan der. Nej. What? De er jo også... Altså, de er jo sindssygt mange. Ej, hvor de skader. Ej, ja, de går bare heal. Den der. Åh, vi har hende der. Nej, jeg tra... Hvordan kan jeg være trapped? Ja, det er en Junkrat. Hvad? Hvor kom den fra? Hvad er det for noget fis? Okay, jeg skal altså væk herfra. Hvorfor er der Junkrats traps der? Giver der nul og niks mening. De står bare og camper dem der. Sådan der, jeg fik en, men jeg er snart død. Hvilket er virkelig nederen. Nej! Så fik de mig. Kan jeg ikke få Primal Rage? Nej! Nej, det var så tæt på! No! What? Amen, what? Jeg har spillet sådan 6 kampe, og hver gang, så har jeg været Winston. Jeg har gået, altså... Efter første kamp, så gik jeg ud af spillet, og så sagde jeg... Jeg sagde Leave Game, ikke? Og så bagefter, så sagde jeg, at jeg ville hellere spille som May. Men alligevel, så lige siden, så har jeg kun spillet som Winston. Jeg har ikke prøvet May endnu, hvilket jeg synes er lidt spøjst. Jeg er blevet okay god til at spille Winston, men altså, jeg vil da meget gerne spille som May. I hvert fald lige at prøve det og vise jer det, fordi det her, det bliver da lidt sådan det samme igen og igen og igen og igen. Åh nej, nu kommer de. Det er ikke så godt. Åh nej, der er en. Men der, så laver hun den der, ja ja. Og men det, yes, så jeg bliver frosset. Jamen det er super, det var da sjovt. Sådan der, en du. Så skal vi lige ind, og så skal vi have. Lad nu være med at sætte mig for. Ja ja, det er fint med dig, det er godt med dig. Sådan der. Hvad vil du gøre nu, hva? Hvad vil du gøre nu, lille vand? Ja, det tænkte jeg nok. Det eneste man kan gøre, det er at vende. Sådan der, du er død. Så skal vi bare lige se, hvor er de henne. Ej, hvor er de henne? Ej, helt seriøst, mand. Se, så gemmer de sig. De er sådan nogle tøse, mand. Det er helt galt. Kom så. Ja, ja, kom nu. Sådan der. Åh, nej. Lidt. Ja, tak. Boom. Vi mangler 2. Okay, så vi skal bare... Hvor blev du af? Vi skal bare have dem her også. Sådan der. Det her, jeg har fundet et trick. Og det er, at lige snart, at de har... De har lavet deres healing, så skal man gå efter den samme. Fordi ellers så kan de lave deres healing igen. Det er ikke så godt.
Vi skal ikke derind. Så lige snart hun får lidt liv, så laver de der ceiling. Og så lige snart jeg laver der ceiling, så laver de en mur. Yep. Det er virkelig skidt det her, fordi når de alle sammen er samlet, så er det virkelig svært at være Winston. Og vi snakker altså virkelig svært. Fordi så er det bare, altså, ja, der er ikke noget, jeg kan gøre her. Jeps. Altså, helt balanceret er spillet vel ikke, tror jeg. Jeg har fået plæfte game hver gang, fordi jeg dræber dem hele tiden. Jeg har vundet et par gange. Men jeg tror, det er vigtigt her, at man ligesom hele tiden får rage faktisk. Man går efter de der buffer, har jeg fundet ud af, hvilket... Fordi du kan ikke klare dem på egen hånd. Ikke når de er fem mod dig i hvert fald. Men jeg håber, at der snart kommer en May. Okay, så endelig blev vi Hunter. Sådan. Okay, så vi er May. Det var godt nok også på tide. Så man har en bar deroppe, og du har... Åh, oh, var det noget, jeg så? Så jeg sådan en... Åh, oh, har vi fundet den? Jeg tror... Han er derovre, jeg kan se ham. Okay, godt nok. Ja, han er lige der jo. Ej, kan man også se ham, hvis man er med? Hvis de har set en? Ej, stakkels Yeti. Jeg husker, som det var i går, at være Yeti, altså. Han er lige deroppe. Han er lige deroppe lige om lidt. Så går han ned. Han har allerede mistet halv liv. Ej, den stakkels en, han ved ikke engang, hvad han er ude på, altså. Nå, det er ult, man får. Okay. Se nu der, så hopper han op i muren der, så kan han ikke komme væk, og så lige om lidt, så vender han sig om. Ej, hvad? What? Nej, okay. Ikke alligevel. Sådan der, så skyder vi ham bare lidt på langt, så der. Bum, bum. Og nu er han deroppe. Så må vi jo gå med. Det er alt for nemt. Det er alt for nemt. Okay, run for... Okay, så... jeg tror bare, jeg står her. Jeg står bare her. Så kan han komme, og så hvis han får mig, så tror jeg da vel lige, at han... Ja, jamen, det er fint. Ja. Nej, hvad ved du? Nej, nej, det er lige meget. Hvor der? Hvor er han henne? Han er lige der. Ha, så, nu dør han. Farvel og tak til dig. Så, død. Nemt. Nemt. Åh, sådan. Okay, det var godt, der ikke var nogen, der hørte mit grin der, fordi hold op, det var da godt nok, det var da godt nok et irriterende grin. Det er alt for nemt at være Hunter, og lidt for svært at være Winston, fordi man bliver alt for salt som Winston, fordi man hele tiden bliver frosset. Så kan det godt være, at du har 5.000 liv, men det er næsten ikke nok. Men det er meget sjovt, lille game faktisk. Jeg kan stærkt anbefale, hvis du har Overwatch. Men vi fik en lootbox. Og det vil altså sige, at vi har to lootboxer, som jeg synes, at vi skal åbne her på falderæbet. Så derfor, så siger vi bare 3, 2, 1, go! Giv mig lige en legendary. Kunne det ikke være nice? Ja, det kunne være nice, men selvfølgelig, det er ikke mit held. Hey, der er en kop te. Nice. Vi tager den allersidste, krydser vores fingre, krydser vores tær, og håber på det bedste, frygter det værste. Lad os se, hvad der er i. En epic. En emote. Et lille grin. Okay, ja, ja. Tak. Og så har vi to... hvad er det? Er det en spray? Og den er lidt ligeglad med. Men hvad har vi der? Det er en victory pose til Saria, som holder en kæmpe mug. Eller en kæmpe kop. Okay. Toast. A toast to Russia. Det er i orden. Okay. Men jeg håber, I kunne lide den her jule-Overwatch-video. Hvis I kunne, så må I meget gerne smide et stort fedt like. Det vil jeg sætte kæmpe pris på. Men der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi I har set med. Må I have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej. Og glædelig jul.